SF'eren Tony Hansen fik som bekendt et kanonvalg på Langeland ved det seneste kommunalvalg. Det er der heller ikke gået ubemærket hen i resten af landet, og heller ikke i kommunernes landsforening, KL. Her blev Tony Hansen nemlig i går valgt til KL's bestyrelse, men her stopper det ikke. Han kom en dag i formandskabet, der udgør fem personer. Hans bagland på Langeland er naturligvis stolt af ham, fortæller de i en presset Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play DK.